63. Det gælder at gøre overrang, da jeg har spillet i AF, men jeg er stabelfelt. Drama, selvom vi ikke har nogen kenianer med. De blev alle slået ud i de indledende hits. Det fik lige glemt af Jim Spivey, 482, det er Matthew Yates. Han har sandelig også noget at leve op til. Britterne har gjort det rigtig skidt. Steve Cram blev slået på 500 meter. Curtis Robb og Tom McKean begge på 800 meter. Og så her, manden der har verdensrekorden. Han er verdensmester. Han hedder Nordin Morselli.
og han blev ved de olympiske lege ydmyget af Fermín Cacho fra Spanien, som blev olympisk mester i et luskeløb, og det kunne Morselli ikke finde ud af, at han endte på 7. plads. Her er en kraftig, kraftig outsider, Biele fra Somalia. Han er faktisk i overløbet verdens tredje bedste tid, og 12 mand frem til 1500 meter finalen. Og ikke uventet, Fermín Cacho fra Spanien her med 308 med frem, og så har han med nummer 21 Morselli fra Algeriet. Og så har vi Di Napoli i Italien, der kommer med frem, og det man kunne frygte, det er, at tempoet det er sjovt til mesterskabsstævne, og så er der ikke nogen, der tør tage nogen chancer eller forsøge at lave noget andet på de 1500 meter. Altså, første 400 meter ved de olympiske lege var 62-25, og det var det løb, der blev noteret som noget af det langsomste, man overhovedet kunne forestille sig. Der, hvor Biele nu går frem og går op på siden af Morselli, der er der lidt skubben, og Fermín Cacho bliver skubbet bagud, og så er det Biele, der angriber, og så går Morselli. Det kan han, det der. Morselli og Biele, og så kommer Cacho, og så er vi også i Yates fra Storbritannien. Og Spivey er nu faldet ned på en 6. plads. Men det der kan han, Morselli. Lille krop, store ben, og så går det helt galt for Biele, der har overvurderet sig selv. Og så kommer nu her Fermín Cacho, en fremragende spurtløber, og nu angriber han Morselli fra Algeriet. Har han fået, det er ikke sikkert, at han har fået afstand nok. Jo, det er det. Nordin Morselli fra Algeriet forsvarer sit verdensmesterskab fra Tokyo og kommer i mål her 10 meter foran den olympiske guldvinder. Og Biele kom fint tilbage og får en 3. plads, og på 4. pladsen havde vi Sulaima fra Qatar, som fik olympisk bronze.